خلي بالك. اي املي. Hello guys, jeg er i gang med at krølle mit hår, som I kan se. Og jeg tænkte, at jeg ville vlogge i dag, da mig og Holly, vi skal lave picnic. Holly, hun kommer hjem fra skole klokken 2, så jeg tænkte, at jeg ville ligesom overraske hende lidt på en måde, fordi at det er mig, der ligesom står for maden og sådan noget, så hun ved faktisk ikke, hvad for nogle ting, vi skal have at spise og sådan noget på picnicen. Så jeg er færdig med mit hår nu, og jeg synes faktisk, at det er blevet mega, mega sødt, og nu tænker jeg, at jeg vil ud og lave noget morgenmad. Så min mor, hun har lige bagt boller, så jeg har lige lavet mig en bolle med marmelade og ost. Og i går, der lavede jeg ingefær shot, hvor at jeg puttede dobbelt så meget ingefær i, end jeg plejer. Så nu må vi se, hvordan det går. Shit, det er stærkt. Så jeg har også fået en ny lille plante herinde på mit værelse, så seriøst, at det ser mega cute ud. Og så her forleden, der lavede jeg også den her lille lærfigur, jeg har hængt op, og jeg synes virkelig, at det ser freaking nice ud. Men jeg tænker lige, at jeg vil vande min lille plante. Så jeg er faktisk også i gang med at lave en avocadoplante. Der er ikke sket noget med den endnu, men jeg så en, der hedder Ronja Jurs. Hun lavede sådan for 2 år siden eller sådan noget, hvordan man kunne lave en avocadoplante. Og så tænkte jeg, at det kunne være meget sjovt at prøve. Så jeg har bare en avocadosten her, og så har jeg gjort ligesom hende. Men der går vist sådan 2-3 måneder, før man kan se noget. Men jeg håber virkelig, at jeg kan få lavet en avocadoplante, fordi det kunne seriøst være så nice at lave sin helt egen. De fik på et tidspunkt nogle gule blomster. Nu har jeg tænkt mig at tørre dem. Det er præcis det samme, jeg også har gjort med de fleste af dem her. Det er egentlig bare, at hvis mine forældre har fået en blomsterbuket, så når de sådan er ved at skal tage ud, så laver jeg dem ligesom om, så de bliver tørret, i stedet for bare at smide dem ud. Jeg tror ikke, jeg vil have dem til at hænge her ved mine andre, men jeg tror bare lige, at jeg sætter dem til tørre derovre, for jeg ved ikke, hvor jeg ellers skulle tørre dem henne. Jeg ved ikke rigtig, hvad man kalder den her slags blomst, men den er virkelig flot. Da jeg var mindre, der havde jeg sådan nogle fake nogle af dem her, hvor det var en kuglepind i den anden ende. Legit, prøv lige at se, hvor flotte de er. Jeg ved bare ikke, om man ville kunne tørre dem. Så jeg har fået dem hængt op der, og så håber jeg virkelig, at de bliver flotte, når de tørrer. Fordi roser vil jeg i hvert fald anbefale at tørre. De bliver sindssygt flotte. Men jeg har ikke prøvet andre slags, så jeg håber virkelig, at det bliver pænt. Jeg mangler lige stadig nogle blomster, men jeg smutter lige op i Netto først for at finde nogle jordbær i hvert fald. For det tænkte jeg kunne være meget hyggeligt at have med til mig og Holly, vi skal på picnic. Så det smutter jeg lige op og køber nu. Bisu! Hello, det var Emily, der kom hjem. Så nu har jeg fået dem alle sammen op. Jeg har bare hængt dem alle sammen oven i sådan en klump, fordi at de alligevel ikke skal være her, så jeg gider ikke til sådan at lave alt det her om. Klokken den er 1:30, og Holly hun kommer hjem klokken 2, så jeg tænker, at jeg vil begynde at lave maden klar til, når vi skal på picnic. Og så tænkte jeg, at jeg vil lave en bolle. Og jeg ved i hvert fald, at Holly, hun kan rigtig godt lide ost og pollekchokolade, så jeg tænker, at det laver jeg til hende. Nu skal jeg tage de sådan lidt mere usunde snacks, og det har vi inde i det her skab. Så jeg har nogle gifler, jeg tænker, at vi skal tage med. Så har jeg også nogle snøfler, det ved jeg nemlig, Holly hun elsker sygt meget. Og så tænker jeg også at tage en lille smule chokoladekiks med. Og så har vi også nogle små sådan dumle-agtige. Jeg seriøst elsker snøfler.
Så jeg har puttet nogle chokoladekiks i, nogle gifler og nogle snøfler hernede i. Jeg ved ikke rigtig, om Holly kan lide de der, der er sådan nogle mindre nogle. Jeg kan ikke lide dem, jeg ved ikke om hun kan lide dem. Så jeg tror bare, at jeg tager nogle med nu, hvis hun kan lide dem. Jeg tænker bare, at jeg skal have noget vand med. Og Holly, hun skal have sådan en her iced tea. Hun elsker dem, det er sådan en af hendes yndlingsdrinks. Så jeg tænker, at det bliver hun ret glad for. Holly, hun er kommet hjem nu, og jeg er lige ude i skuret, fordi at vi skal have tæppe med. Jeg tænker, at vi tager det her med. Det er seriøst mit yndlings picnic tæppe. Vi har, jeg synes, det er mega cute. Og så skal vi bare lige have Hollys cykel ud her, og den står med nogle papkasser ovenpå. Og så skal vi egentlig bare tage afsted. Hej! Hej! Lille bæsrøv. Ja, yeah, det er dig. I går nok godt og trænge til at og lave en dag, hvor jeg også lige pusser jeres cykler og sådan noget. Jeg har ikke en cykel, det er mor, så... altså kamera på, det var lige før jeg bankede det. Det var lige før jeg bankede den ene. Du. Oh yeah, aha. Vi får cool med cykelhjelm. Ah. Cykelmyggen Egon. Det var en af mine yndlingsfilm, der var lille. Cykelmyggen Egon. Og så er det at stige og stige. Jeg væltede min cykel, som er min mors. Hjælp, jeg kan ikke gøre noget. Jeg sidder fast. Og så alt det, jeg lige har gjort klar, det er bare væltet ud. Det var noget af en omgang. Perfection. Jeg kan ikke se en skid. Men det er sygt lækkert lige ud til vandet, og så skoven lige her. Så vi har jordbarten. Vi har en bulla. Så har vi din yndlingsdrik. Mystery box. It's a mystery box. What's in it? Yours. Åh, ja, der er også den der med. Du får dumlene, for jeg tror heller, du vil have dumlene. Ja, jeg var ikke helt sikker på, om du kunne lide dem der. Så det her, det er min yndlings. Nå, okay, så er det godt, jeg tog dem med. Så nu sidder vi bare her og chiller. Der bliver brændt af. De her, ja, vi skulle have taget solcreme på. Det er ret dumt. Vi er ligesom gingers. Det var sgu en dum en. Det er godt pølseglad. Og to skiver. Lækker rundt. Så får man så lige en god spejdreng. Oh. The flavors are melting in my tongue. Det siger det bare ikke ordentligt. Men skal man høre det? The flavors are melting in my tongue. Vi skal tage endnu mere. Vi kan spille på telefonen. Ej, det er sgu da mere kedeligt. Jo, jo. Se, Maja og Holly, vi har tænkt os at lave den der leg, jeg ved ikke om I kender den, hvor man skal sådan tænke på en ting, der er et sted, som man kan se, og så skal den anden ved at stille sådan ja-nej spørgsmål, så prøve at sådan finde sig frem til, hvad den anden tænker på, agtig. Og Holly, hun skal starte med at finde på et ord. Er det en naturting? Ja. Okay. Er det noget, der gror i jorden? Nej. Er det et dyr? Ja. Er det et insekt? Du ved ikke, om det er et insekt. Er det en bi? Ja. Yeah. Okay, nu skal jeg finde på noget, og så skal Holly gætte det. Er det grønt? Nej. Er det natur? Nej. Er det noget, der står lige derovre? Mm. Er det en cykel? Det er noget bestemt ved en cykel. Du filmer så dårligt, Holly. Ja. Kan du holde den? Er det en lugter? Nej. Er det en kur? Ja. Hun har spist alle snøflerne. Jeg har kun fået en. They were good, okay? Jeg har kun fået en. Hallo? I didn't know. I gotta put me. Har du set den her TikTok med i en andet liv? En soulmate kysset en, det der, hvor man har de der prikker, når man er ginger, så har man dem legit overalt. Vil du have en kæb i øret? Jeg koger som en i hårdt. Så nu er vi i gang med at pakke tingene sammen, og så tager vi hjem igen. Kom og hold min cykel for fanden. Okay, okay. Skrappe dame. Sådan. Den sidder sgu godt. Jeg tror altså ikke, jeg kan. Like, I'm seriously injured here. Det er lige før, hun skal på skagestuen. Prøv at se. To bleed den. Hvad man ikke gør for en freaking YouTube-video. For helgoland, så skal jeg jo tilbage igen. Yeah.
Oh my god. I skal jo med, folkens.